Det bliver en meget lige kamp, denne gang i Vindedags, for hun ikke forsøger. Kampleder og Philip Ullmark, den forsøger hen. Vinder med pointscoren 14-13. Fra Hobro er det kørt, Allan Hansen. Så har jeg kampleder og nu skal vi tænke kampen her i Vindeløs. Her skal vi i højhjørnet se fra Ida Vindeløs, Jæger Østjær. Modstander i blot hjørnet, Arbejdsbygden Vindeløs. Vi var løbet de første 3 minutter, og vi får jo en rigtig god boxing her, hvor han bokser i rygjørnet. Han er 24 år gammel og har bokset 16 kampe.
Yeah!
Thank you.
Også til vores sponsorer, Hovedland, Kajo Hassen, Markus
Skive, det går væk, Spar Nord, Skive Folkeplade, Spar Farm og Hanford og Nødvendig. Tak for jeres støtte, og hermed siger BH Video også tak for i aften, og rigtig godt hjem. Vi håber at se jer næste gang, der er